Så den der forskning om, at vi bare kan elske os frem til de gode løsninger, det mener jeg faktisk er dårlig teologi, hvis du spørger mig. Jeg tror, der er behov for, at man også tør gå ind i kampene, og man også tør gå ind og sige, det der er jeg uenig i. Og jeg synes ikke, det er mudderkast at sige, jeg synes, det er forkert at skære ned på uddannelse. Jeg synes, det er forkert at skære ned på klima. Hvis man går ind og siger, ved du hvad, jeg synes ikke, I har taget den rigtige beslutning her. Ja. Så er der kan tro give perspektiv og gøre verden større? En velformuleret Ida Auken sætter ord på sin tro i livsvalg her på DK4.